Velkommen til Inside the Box. I dag er vi taget hen til Anne Mini her på Nørrebro. Og du er sneaker freak. Lidt, ikke? Lidt. Og løber. Ja. Og træningsentusiast. Yes. Og laver is. Ja, jeg er partner i isfirma, så personlig træner. Og så bruger jeg rigtig meget tid på at løbe. Sejt. Ja. Og hvorfor blev du interesseret i sneakers? Jeg tror lidt, min kæreste skal have ære. Jeg mødte ham for 6 år siden snart, og han var bare en stor sneakerfan. Og jeg tror stadigvæk, på det tidspunkt, der var det faktisk lidt svært stadigvæk at være pige og have sådan lidt en sporty style, fordi at det var bare rigtig, rigtig svært at finde sneakers til piger. Det var lidt som om, at når man har sådan en skostørrelse som min, så blev der ikke rigtig lavet nogle fede pige-sneakers. Men han introducerede mig lidt til hele den her verden her. Jeg kan huske sådan i starten, der var jeg bare altid sådan, når vi var på ferie, så jeg tror, vi var i 20 forskellige forretninger, fordi jeg bare skulle finde den sneaker, jeg havde set på hans hylde, og der var aldrig min størrelse. Eller hvis vi så fandt den, så var den helt lyserød, og det var jo også bare sådan, nej. Meget typisk, at de laver små lyserøde pigesko, ikke? Helt vildt. Så der er virkelig sket noget de sidste 6 år, må jeg sige. Og det er også derfor, at sådan, nu er min sneakersamling sådan ved at komme lidt op i det game, jeg synes, at det skal være, ikke? Tror du også, det har noget at gøre med løb, der påvirker det? Helt klart. Altså man kan sige, jeg synes faktisk, at lige nu der er der mange af de store brands inden for løb, der faktisk formår at lave performance sneakers, som man også har lyst til at gå med, som man faktisk er sådan lidt sådan, skal jeg bruge den som sneaker, eller skal jeg løbe med den? Så altså på det plan, så er det sådan blevet meget, meget bedre. Du mødte din kæreste, og så kom du ind i hele sneakeruniverset. Havde du så en sko, hvor du var sådan her, det er det her, der startede hele samlingen for mig? Altså den har jeg på nu, min Air Max 90, helt klart den, der har startet det hele. Jeg tror, det er faktisk en børnesko. Det er ret sjovt, fordi det var den, jeg kunne få i min størrelse. Men her, der var ligesom en sko, som var meget sådan plain, den var i læder, den var hvid, jeg kunne have den på til alt, og samtidig så synes jeg, at den havde noget vildt feminint med, at den var sådan lidt smal ude i snuden, og samtidig havde den en lidt sådan en bund, som gjorde, at man kom lidt op i højden, så man følte sig måske sådan lidt mere feminin, når man havde den på. Og jeg har brugt den sådan både til at være sådan helt casual med i et, sportssuit, men også sådan meget til en nederdel, som jeg har på i dag, eller med en kjole i byen. Ja. Så den har også været på rigtig mange klubber, den har stået og den holder ved. Og den holder ved. Så det er så fedt, ja. Og man må godt have sneakers på arbejde, for eksempel. Både på arbejde, eller i byen, eller altså sådan everywhere. Ja. Der ser man jo også sneakers nu, og det synes jeg bare er så fedt. Og så synes jeg, det er fedt, fordi man virkelig som kvinde kan lave sin helt egen stil, men du kan sagtens være feminin og have en kjole på, men så tone det ned med en fed sneaker. Det synes jeg virkelig, det er sådan noget, der liger mig. Altså uden det der, jeg synes godt nogle gange, det kan også være super fedt at have en høj hæl på, men det der med, at du kan gå ud af døren i sneaker og føle dig komfortabel, det er fedt. Altså, det kan jeg godt. Ja. Du nævnte lige det her med Nike og deres performance, altså Nike. Nej, hvad hedder det? Det hedder jo ikke sport, tror jeg. Nej, det hedder performance. Ja, Nike Performance, som har været med til at bane vejen for dels din interesse for sneakers, men også hele det her sådan, female sneaker-univers. Og det er jo tit hos performance-linjerne hos de store brands, at den nye innovation sker. Hvem synes du har været bedst på sports, altså performance-innovation, men samtidig også ført over i livsstil? Altså, jeg må nok sige, at det er Nike. Jeg synes, at de virkelig har lavet nogle... Jeg tror, det er 5 linjer, der har lavet inden for de sidste par år, hvor de virkelig har lavet noget innovativt. Den nyeste, der kommer nu her på markedet den 2. august, det er Pegasus Turbo, hvor de virkelig formår at tage en af deres allermest populære løbesko og sætte turbo på, så de ligesom laver en performance inden for den helt gængse løbesko. Og det er meget det, jeg synes, man ser det der med, at de har egentlig altid prøvet at udvikle eliten til at blive hurtigere og bedre via deres skier og via deres sko. Og det prøver de meget nu at tage ind i til de amatører eller de passionerede løbere. Ikke? Ja. Så nu har vi faktisk mulighed for at løbe med de sko, som eliten løber. Og det er helt klart et skridt, der er sket inden for de sidste par år. Det synes jeg ikke, man har set ellers. Hvor mange kilometer løber du om ugen? Og når jeg så træner sådan virkelig målrettet efter maraton, så ligger vi sådan cirka på 100 km om ugen. Ja. Shit! Det gør da meget. Ja, så vi bruger også en del tid, så det kræver også noget godt gear, ikke? Ja, selvfølgelig. Så skal man løbe noget godt. Ja. Skal vi gå ud og kigge på det? Det skal vi. Hvad du har? Jo. Nå, det her er skorummet. Ja, det er simpelthen her, at de står og shiner lidt. Og der er et par hylder til din kærestes sko. Ja, han får lige lidt plads, er det ikke fair nok? Ja, det skal han. Nu når det er ham, der har fået mig ind i det. Ja, præcis. Så får han lige 2 hylder. Ja.
der er primært Nike. Primært Nike. Ja, så det kan man godt se, at du har en passion for. Ja. Løber du i... Altså, er der nogle løbesko her, eller er det kun din ligesom, livsstils? Nej, der er også nogle løbesko her. Altså for eksempel dem, vi snakkede om lige før, Vapor Fly 4%. Det er simpelthen dem her, og det er jo så herom, at hele teknologien siger med, at der skulle være en meget speciel teknologi Ja, som skubber fremad, ikke? Fremdrift, ikke? Ja. Og ellers så har jeg min, igen, en Zoomfly SP, som jeg faktisk også har brugt rigtig, rigtig meget til at løbe. Jeg er rigtig glad for det her materiale, som sidder meget, meget fast om foden, og som gør, at man virkelig føler, at skoen bare sidder sådan helt perfekt, når det er. Jeg tror nemlig slet ikke, man kunne løbe i de her. Det vil jeg sige, det kan man sagtens. Men som du kan se, så når de får nogle kilometer, så kvaliteten af dem, den begynder så måske også lidt at gå af det. Ja. Det her det er en af de lidt nyere, som jeg faktisk var meget i tvivl om, jeg skulle bruge som sneaker eller løbe med. Men når du først ligesom prøver at løbe med dem, så får du bare lyst til at løbe mere, fordi det bare sidder så mega sweet, og det er så let væk, så løbe med. Og ellers så i forhold til løbesko, så er der også de her fra Adidas, som er en af de nyeste, som jeg lige har fået, som er sindssygt lette, og som sidder rigtig godt på foden, og som virkelig er gode til intervaller eller til tempoløb. Men jeg synes samtidig også, det er en sindssygt flot sko, så jeg kunne faktisk også godt bare have lyst til at bruge den som. Men er der nogensinde nogle af de sko, som du løber med, som du også bruger til hverdag? Jeg har brugt lidt denne her faktisk. Det er Pegasusen, som vi snakkede om før, som er meget, en af de mest gængse løbesko, som Nike har lavet, som passer næsten til alle løber. Den har jeg brugt lidt, fordi jeg synes, at den her colorway, det er en af de sidste, de har lavet, og den synes jeg var meget pæn og meget fin. Rigtig og så er den bare rigtig, rigtig rar at have på os. Men for det meste, så synes jeg, at når du begynder at løbe i skoene, så sker der noget med dem. Altså, de bliver mere beskidte, og de bliver sådan lidt mere slidte. Og jeg synes også, det er ret flot at tage en sneaker på, som ser clean og ren ud, ikke? Så jeg vil sige, at sådan til at starte med, så kan jeg godt både bruge den som sneaker og løbesko, men der går ikke så lang tid. Det kunne du også se med den her hernede. Den synes jeg egentlig også er en sindssygt flot sko. Men den ligger så også på den anden side 2.000 kroner, så hvis du både har lyst til at løbe med den og har lyst til at gå med den, så det bliver lidt svært, ikke? Ja. Altså, hvor mange kilometer er der i dine løbesko? Altså dem, der er så lidt væk som de her, og dem dernede, der vil jeg nok sige 500-800 max, og ellers så er vi oppe måske på 1000 ved dem, der er noget mere let væk. Det er jo ikke mange uger. Nej, det er ikke mange uger. Så hvis jeg løber, men jeg skifter jo meget, det er også derfor, at man har så forskellige løbesko. Nå, men skal vi ikke se på nogle af dine favoritter? Jo, altså helt klart, nogle af mine favoritter er jo helt klart Flyknit. Den her, den er jeg meget, meget glad for. Det er også en gave, jeg har fået min kæreste, hvor han tog den med hjem fra Portland, men simpelthen Flyknit den der kommer man ikke bare lige til at få fingrene i. Den der kommer man ikke lige til at få fingrene i. Men som I kan se, så er jeg meget glad for Flyknit. Og jeg tror også, det har noget at gøre med, at den hvide, den sad jeg også i kø til lang tid, og den synes jeg bare er så clean og så flot, og virkelig en sommersneaker, ikke? Jo. Men de, som jeg skal se på, så at sige lidt derinde her. Men det er jo også lidt sjovt, fordi at Flykniten er jo egentlig rigtig lavet, så vi kan også se, der står racing nede i, så den er jo egentlig rigtig lavet til en performance-sko. Men for mig, der er den bare, jeg synes simpelthen, at upperen, den sidder ikke tæt nok på foden, hvis jeg skal ud og performe. Så den bruger jeg udelukkende til at gå med. Jeg synes også, de er alt for flotte til at løbe med. Så de skal ud og blive beskidte på landevejen. Lige præcis. Adidas har virkelig også formået at lave en rigtig, rigtig sjov historie med Parley. Jeg ved ikke, om I har hørt om Run for the Ocean, men hvor de simpelthen har lavet et samarbejde med en professionel organisation, Parley, og simpelthen med det her med verdenshavene og indsamle plastik på strandene, så at det kan bruges til genbrugsmateriale og lave en hel recycling. Og der kan man sige, at den her sko her, det er en Boost, som er lavet i samarbejde med Parley, og der er 80% af upperen lavet af plastik. Og sådan noget, det kan jeg virkelig også godt lide. Altså, jeg kan virkelig godt lide det her med det miljøbevidste. Men der kom Nike jo også med teknologien omkring Flyknit i sin tid, med at de jo fandt ud af, at man jo kunne starte skoen med en tråd, klippe den af og starte den næste. Så der var ikke noget spildmateriale. Og derfor tror jeg også, at den her, det fik mig virkelig sådan op af stolen og tænkte, det er en fed sko. Og udover at de faktisk sparede på materialerne, og det har lavet skoen, så vejer den så meget mindre, så fragtmæssigt er det også mere miljøbevidst, fordi man ikke udleder det samme. We like. Så det er rigtig, rigtig nice. Derudover så har jeg også lige
skaffet mig den her, som jeg bare synes er så clean og fresh. Klassiker. Fra Adidas. Så jeg begynder også at få lidt øjne op for andet end Nike, og det synes jeg også er rigtig, rigtig fedt. Også de her Reebok, synes jeg også er super fresh. Farven er det ved jeg ikke, om jeg lige havde valgt den sådan alle dage, men på det tidspunkt, der var den super fed. Jeg synes faktisk stadigvæk, den holder rigtig God meget. Sommer, God sommer, og jeg kan godt lide det her nude, altså med det her ruskin, at den er lavet med. Noget af det, der måske også, man så sådan meget, måske for et år siden, det var jo virkelig også det her med, at Nike meget brugte den her teknologi med det her Air i solen. Jeg er måske lidt glad for, at jeg ikke købte flere sneakers, end jeg har med Air, fordi jeg tror, jeg ved ikke, jeg sådan... Blev træt af det? Ja, træt af måske et forkert ord, men i forhold til, at jeg synes ikke, det er helt så feminint. Som, er det her en Air Max 2013? Ja, lige præcis. Det tror jeg er rigtigt. Altså, men der lavede de også både 14 og 15. Med nærmest endnu mere. De har også lavet nogle, hvor de går meget mere ud bag til. Jeg synes også, den her er god. Men jeg synes også, den her den er clean faktisk. Men den er sådan lidt sådan hård i det, ikke? Den er lidt rå. Men den er meget nice. Ja. Passer meget godt, når du bor på Nørrebro. Jeg skulle faktisk lige til at sige, at det passer meget godt. Rigtig Nørrebro-sko. Rigtig Nørrebro-sko. Ej, de her også. Ja, de er også ret sjove. Og igen en Air Max 90, ikke? Air Max 1'er. Nå, undskyld, 1'er. En Air Max 1'er. Okay, det må du lige klippe ud. Også en Air Max 1'er. Som alle ved, en Air Max 1'er. Ja. Ej, og vi skal også lige se på de her, fordi at de er lidt specielle. De har heller ikke været let at få fat i. Nej, dem sad jeg også i kø til. Og det var jo et samarbejde. Måske du kan fortælle lidt mere om det? Ja, men det var jeg ved faktisk ikke, om det var et samarbejde med nogen, eller om det bare var en kollektion, hvor de tog Air Force One og havde det her reimagined, så de lavede alle mulige versioner af Air Force One. Jeg ved i hvert fald, at det var 4 kvinder også, så det var også noget med et kvindelige segment, der skulle ind og vise, at de også godt kunne komme frem. Ja, den er virkelig fin. Og igen, der er der også det, som jeg snakkede om lidt før med, at man har en lidt højere hæl eller bund, som også gør, at det sådan bliver lidt mere feminint, ikke? Ja, fordi det der chunky, det gør det er sådan en meget god modspil til sådan en feminin look, ikke? Jo. Og så må jeg virkelig også sige, at hvis man nu går helt væk fra ikke lige at snakke sådan om enten Adidas eller Nike eller Reebok, altså så synes jeg også sådan et brand som Ganni virkelig har gjort noget nyt med ligesom at lave fashion ind til en sneaker. Jeg ved godt, måske de fleste ikke vil synes, det er en sneaker, men jeg synes alligevel, at den har en form af at have en sneakerform, hvor de jo virkelig har gjort det helt feminin og kørt det ned til en lækker, behagelig sko, som man også sagtens kan have på i byen, ikke? Og det er jo sjovt at se, hvordan at sneaker-tendensen rykker så meget ind i modebranchen, eller modeverdenen, at modehusene begynder at lave sneakers. Også Acne, de har jo lavet den her for lang tid siden, og det har nok været en af mine allerbedste sko. Men den synes jeg også har rigtig meget sneakerform. Ja. Men igen har de formået ligesom at lave noget lidt mere fashion ud af den, ikke? Ja, helt sikkert. Og så er der jo All Time Vans, som jeg også sådan stadigvæk synes holder. Den her, den tror jeg, den kom på markedet for et halvt til et helt år siden, der er lige lidt i tvivl om. Men hvor de jo simpelthen lavede en lidt mere feminin bund også. Og igen, det her lidt chunky, hvor man kommer lidt op og føler sig en lille smule. Og så giver sådan en god klassiker et lille twist, ikke? Jo, det er jo så fedt, at de sådan kommer med noget nyt til det. Ej, der er også den her. Den er også nice. Ja, den er også lidt chunky, ikke? Jo. Der synes jeg så lidt, at jeg manglede denne her. Jamen, den er også god. Air Max 95 er rigtig nice. Min samling. Og det er også sådan igen, det er sjovt, for den er jo rigtig sporty, men alligevel det her print gør den også sådan lidt mere modeagtig, ikke? Helt klart. Og så kan jeg godt lide, at de har taget noget mønster med ind over samtidig. Nu synes jeg lidt, det er lidt zebra-agtigt, ikke? Ja. Og det synes jeg er ret cool. Men igen, at vi ligesom er ude i nogle farver, der er nemme at style. Ja. Og det kan man jo nok også lidt se går lidt igen på min samling. Ja. Det er jo, at jeg jo nok lidt er til det sort-hvide, grå nuancer. Meget enkelt. Meget enkelt. Nogle gange må der godt være et lille twist. Men ellers så kan jeg helt klart bedst lide, at det er enkelt. Fordi så kan du ved, køre noget mere farve på. Men det her er jo også sådan, der er farverne jo sådan original. Er det ikke det originale? Lige præcis. Det er faktisk en, de kom på markedet med for, jeg tror det var 1,5 år siden, hvor det faktisk var de originale farver, de lavede sådan en relancering med. Så de tog de helt originale, jeg tror det var fra 1980'erne. Hvor de jo så tog de originale farver og kørt ind i, jeg tror også 3-4 sko. Og det synes jeg er en ret fed historie også, hvor man ligesom prøver og de farver, der holdt dengang, de holder faktisk stadigvæk. Ja, og sådan netop sådan
bringe historien frem igen. Ja, ikke? jo. Den er rigtig fin. Ja, Og det er også, jeg synes tit faktisk, at jeg selv også vælger farvede sko, efter hvis det netop er de originale, så er jeg sådan, så vil jeg gerne have det der farve. Jeg tror sådan meget, min du ved, hverdagssneakers, de er meget sorte, men er vi sådan lidt mere over i performance, så synes jeg altid, at hvid, vold og sort, det bare holder, for det ser bare hurtigt ud. Ja. Og det er også noget, Nike, de faktisk har været rigtig, rigtig gode til at lave de her hvide voldfarver. I kan jo se, at deres det er den her grønne gule. Lige præcis. Ja. Den ser jo bare hurtigt ud, når du kigger på den. Det gør den. Og ellers så også igen at lave nogle løbe performance sko, som bare er helt hvide. Ja. Altså, man føler sig bare så fresh, når det er, man tager sådan et par på og er klar til at race. Ja. Ja. Enbro er meget lige med dig, faktisk. Det meste, jeg ser i hvert fald på Instagram og sådan noget, det er, at du løber med Enbro, og du er virkelig passioneret omkring hele det her løbeklub. Prøv at forklare lidt om, hvad Enbro egentlig er, og hvordan det startede. Ja, altså Enbro startede i 2010, og det var faktisk en konkurrence, som Nike lavede i sin tid mellem alle de forskellige bydele her i København. Og så vandt, Enbro faktisk. Ja. Og Enbro, de vandt så, og man vandt så nogle penge, og det gik så faktisk til, at der var, jeg tror det var 6 løbere, der havde været med til alle de her ture her, indsamlet flest kilometer, og de købte så noget Nike-gear. Så dengang, der var de 6, og så begyndte de faktisk bare at mødes en gang hver uge, tror jeg det var om lørdagen og løb. Og det startede nede fra kaffesalonen, og så lige pludselig blev det større og større. Og i 2012, der blev jeg så introduceret, fordi jeg havde mødt min kæreste i 2011, og han havde sådan sagt flere gange, sådan, skal du ikke med og sådan noget. Og jeg sådan sagde, ej, det er jo kun alt for hurtige drenge. Så nej, det skal jeg ikke. Men så var der en eller anden dag, hvor jeg tænkte sådan, okay, det kunne da også godt være, at jeg bare skulle prøve det. Og så mødte jeg op i 2012, tror jeg det var, og så derfra så er det bare eskaleret. Men der lavede de ligesom også sådan lidt en strategi, for at de godt kunne tænke sig, at der kom flere piger med. Ja. Og det må man virkelig også sige er sket. Så nu tror jeg, vi har, jeg tror det er 5.000 medlemmer på Facebook eller et eller andet, og måske på ugenlig basis er det cirka 500, der møder op sådan på alle dagene, ikke? Ja. Vi har træninger hver dag, og vi har lige været så heldige at få den i klubhus oppe i Birkegade, som er indbar, hvor alle vores træninger udspringer fra. Så det er simpelthen et socialt løbefællesskab, hvor man kommer, og man hygger sig, og vores slogan er også Run Party Repeat, så man fester også og har det sjovt. Men samtidig man er også passioneret, man løber også meget og træner, men samtidig så er det også med afslappet. Og så man kan bare komme, altså man kan bare kigge. Det er helt gratis, der er ikke noget økonomi. Og man kan bare, hvis man ikke er så løbeværk, så kan man lige få lidt tips og tricks til, hvad man skal gøre. Helt præcis. Alle er velkommen. Og I løber hver dag? Hver dag. Er du der hver dag? Jeg er der ikke hver dag, for det er ligesom lidt for meget i forhold til, fordi det ligger jo nogle gange på nogle tidspunkter, hvor jeg måske arbejder, eller har lyst til at lave noget andet. Men jeg prøver at komme sådan 3-4 gange om ugen. Løb du før? Jeg løb lidt, ja. Okay. Men jeg er flyttet fra Aarhus her til København for 7 år siden eller sådan noget, og der var det primært håndbold. Det er jo sådan, det gør man jo i Aarhus, der er det lidt mere håndbold, der mødes man og spiller sådan lidt mere teamsport. Men så da jeg flyttede hertil, og jeg fik en job, så var det sådan som om, at så mit schedule det passede bare bedre med, at jeg kunne løbe en tur. Og så mødte jeg Anders, og så var det sådan lidt, han var meget passioneret løber, og er det jo som sagt der stadigvæk, og også grundlæggeren, en af grundfounderne af Enbro. Og så var det bare nemt, og det ligesom skulle være en del af vores livsstil. Og jeg tænker, Enbro har virkelig også som løbeklub virkelig favnet både performance og liv, altså sådan en hel livsstil, hvor sneakers er en kæmpe del af det, og er også meget tæt forbundet med Nike, ikke? Helt vildt, og man kan sige, at jeg tror sådan lidt, der er en udskrevet regel, at til festerne, der kommer man i sneakers, og helst sneakers. Fordi kommer man i en høj hæl, så tror jeg nok, du har allerede fået de første 10 blikke, og sådan tænker, hey, har du ikke forstået dresscode eller hvad? Så det er sådan lidt, det er lidt sjovt, men sneakers er også bare blevet en del af vores DNA. Og så det der med også at møde op og have en form for sneaker på, og så skifter man måske til en lidt mere lightweight performance sko, når man så løber afsted. Det er også en del af det. Ja. Og ja, Nike har jo været en del af det fra day one, kan man sige, med det konkurrencen, og de har støttet os meget og bidraget til, at vi kunne lave nogle fede ting. Men det er ikke sådan, at det er jo ikke sådan en underskrevet kontrakt, vi har med Enbro eller med Nike. Og man må også komme og løbe i lige, hvad du vil, og har lyst til at løbe i TKO, eller har lyst til at løbe i... Jamen du ved, du må løbe i alt, hvad du vil. Men det er klart, at vi har jo en loyalitet over for Nike, så hvis du spørger mig, hvad jeg løber i, så vil jeg for det meste altid sige, at jeg løber i de der shorts for Nike, i den der t-shirt for Nike, og så er min yndlingssko det her. Og det er nok fordi det fungerer.
Nemlig. Ja. Det må man jo nok bare sige. Ja. Så selvfølgelig fungerer det også. Men selvfølgelig er det også fedt at have muligheden for at udforske nogle af de andre brains. Fordi selvfølgelig har de også nogle ting, som de er dygtige til. Og der er også, som jeg også viste før, der er også den her Lightweight Adizero fra Adidas, som jeg også er blevet rigtig glad for. Så det er også fedt at have muligheden for at udforske nogle forskellige brains. Sejt. Og der er lidt hernede. Ja, men det er jo lidt sjovt, fordi jeg kan huske, på et tidspunkt der havde vi besøg af nogle folk fra Nike, hvor vi faktisk inviterede dem på skift hjem i vores lejlighed og lavede mad, fordi de skulle sådan se, hvordan det var at leve i København og have det her sociale fællesskab og sådan noget. Og så som tak, så var der faktisk en af de her skodesignere fra Nike, der faktisk lavede den her Lunar Acer sko til os, hvor der også står indbro på snuden. Så det er sådan en helt limited edition, og den bliver nok aldrig smidt ud. Jeg har heller ikke brugt den særlig meget, vi kan næsten ikke nænde. Men Nike har faktisk været sådan en del af os i lang tid. De kommer tit sådan på besøg et par gange om året, simpelthen for at få inspiration og for at lave fokusgrupper. Og på et tidspunkt så var der så en, der hed Dave fra Nike på besøg her, og han var sådan head of skodesign på det tidspunkt inden for den her Lunar Tempo sko her. Og via det her fokusgruppe, og via det her, han fik ud af at snakke med os, på grund vi var sådan meget, vi mangler lidt en sko, der er lidt mere stabil end denne her, men den skal stadigvæk kunne performe, vi skal stadig kunne løbe på din. Så udviklede han faktisk den her Lunar Tempo sko, så det blev faktisk lidt en indbrugssko. Og vi lavede også en hel kampagne med den, hvor vi var løbere for indbrug, der skød den og hang i hele verden. Så det er en ret sjov historie, det der med, hvordan Nike faktisk også har formået ligesom at tage os amatører, løbere, tage nogle interview og ligesom finde ud af, hvad mangler vi på markedet, og så faktisk lave det. Altså kom den i butikkerne? Den kom i butikkerne, og det har den været i en årrække. Så det er ret fedt, og der kommer også nogle nye varianter, altså sådan, second oplæg af den, så det er ret fedt. Ja. Så på den måde, så kan man også sige, at så har Nike jo sådan, selvfølgelig, så har de jo formået at lave et rigtig fedt samarbejde med indbrugere, så det er jo klart, at det ved I jo også fra alle mulige andre brands, men lige så snart man har en eller anden form for tilhørsforhold eller ejerskab, så skaber man bare noget loyalitet, og så er det bare det brand, man ligesom bliver tilhænger af. Og det er nok også meget det, der er sket med indbrug, ikke? Og så støtter de os selvfølgelig også i forhold til, at vi kan lave nogle fede racing-letter, når vi har events og sådan noget, fordi det er jo også blevet vores helt store DNA. Det er jo det her med at hippe til events og skabe ligesom en løbefest i Københavns gader. Og der repræsenterer vi selvfølgelig med Nike-singletter med vores eget tryk. Og konfettirør. Og råb og skrig og alt muligt fedt. Så det er jo... Men det er bare for at sige, at det er ret sjovt det her med, at vi faktisk også har formået ligesom at blive skrevet på Nike-kortet inden for nogle produkter. Det er da mega sejt. Hvilken sneaker kommer vi aldrig til at se i din samling? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at have en Air Jordan, og det er simpelthen fordi, at jeg tror bare ikke, den passer til min stil, og det der med sådan, når man har lidt korte ben, som jeg har, så ser det bare ikke så fedt ud, at det simpelthen bliver kortet lidt af. Nej. Så det er nok en af dem, som jeg... Den tror jeg godt, jeg kan sige med sikkerhed. Ellers så tror jeg aldrig, jeg er ikke sådan en type, der siger aldrig. Men lige den tror jeg faktisk aldrig nogensinde. Aldrig nogen Air Jordan modtaget. Hvilken sneaker mangler du i din samling? Jeg mangler helt klart en 97'er, Air Max 97'er, Silver Bullet, og så mangler jeg også en 93'er. Det er nok lige de to, som er sådan lidt længere tilbage, og ser vi lidt nyere nu her, så kunne jeg rigtig godt have tænkt mig, den fra Adidas Young 1. Young One, i den der røde, hvide colorway, jeg tror faktisk måske, du har den, ikke? Så er jeg også ret vild med den, du har på der. Og ellers så tror jeg, hvis vi sådan også tænker lidt tilbage, så lidt mere sådan nogle originale Adidas Campus Stan Smith eller sådan noget. Det mangler jeg nok. Så der er både lidt limiteret og lidt sådan klassiske? Ja, det kunne jeg lidt at arbejde med. Ja, lige præcis. Det er også altid godt. Er der nogle sneakers, som du tænker sådan, gid de kom i, altså nogle, som primært kommer i herrestørrelse, som du tænker, gid de kom til piger? Altså jeg tror, hvis vi havde gået igen, som vi snakkede om til at starte med, at have gået 5 år tilbage, så ville jeg næsten have sagt alle dem, der står derude nu. Men specielt Flyknit Trainer, den kan jeg huske, det tog mig næsten, jeg tror det var 2 år, inden jeg fik den, inden de lavede et oplæg til piger. Så det er jo en ret sjov udvikling også, at det har de store selskaber nok også bare fundet ud af, at hey, piger, de er virkelig into sneakers. Så de har jo formået nu at lave næsten alle de her limited editions sneakers også i pigestørrelse, og det er bare så fedt. Ja, det er mega fedt. Så du er der faktisk? Jeg synes faktisk, at jeg er der. Ja. Sejt. Okay, hvis der er nogen, der ikke rigtig
altså løbeagtig, men synes Enbro lyder lidt spændende. Hvornår skal man så komme og løbe? Første mandag i hver måned, der har faktisk noget, der hedder Rookie Tours, hvor man kan møde op. Jeg mener, det er kl. 17.30 på Endbar. Og så er der simpelthen 3-4 sådan, regulars Enbro, der kommer og møder op. Og så kan man stille spørgsmål, så tager man lige en lille tur. Og så kan man så mødes med alle andre kl. 18 til Bloody Monday, hedder det. Så det er en rigtig god idé at møde op. Ja, også fordi så bliver du lidt taget i hånden, uden at det bliver for meget, ikke? Sejt. Ja. Så det er altså det, I skal ned på Endbar første mandag i måneden, hvis I ikke er svært til at løbe. Og ellers så bare hver dag. Ja, og tjek det ud på Facebook. Ja, vi smider et link til det. Tusind tak, fordi vi måtte komme og se dine sneakers. Jeg får ikke lyst til at løbe. Fedt. Jeg håber, du kommer så. Ja, der går lige lidt tid.